Det her sted, det blå sted, det har reddet mit liv. Det er mit liv. Derfra der har jeg fået støtte og komme videre i mit liv. Vi har relationen til de her mennesker, der kommer forandringer. Jeg føler, at jeg bliver et bedre, et mere frit menneske og et gladere menneske. Altså, uden Blå Kors havde jeg nok ikke været her i dag.